Altså man kan sige, det som mange ting, nu skal jeg undervise ikke så meget erotisk dans mere, men jeg har gjort det rigtig meget. Nu skriver jeg bøger i stedet for. Ja. Men det som, grunden til at gøre det er, at jeg har selv kæmpet så meget med min krop. Og jeg har selv været sammen med for mange mænd, hvor jeg faktisk har byttet sex for at få kærlighed. Og når man gør det, ud og så også overspiser, så er man meget fjendtlig indstillet til sin krop. Så det jeg havde brug for, det var at prøve at finde en eller anden måde at elske mig selv på igen. Og det endte så med at blive den måde, fordi de bevægelser man får, må jeg hoppe ned med det her? Det må du gerne. Okay, nu viser jeg dig lige. Skal vi lige have det her. Skal vi lige have viklet mod. Nu viser jeg den anden vej. Nu viser jeg lige et erotisk dans move, ikke? Det gør du bare. Okay, det er et klassisk erotisk dans move. Kan du se? Ja. Jeg kan godt se, ja. Jeg møblerer lige lidt rundt på det. Et klassisk erotisk det er dem, der skal se. Nej, det er fordi, det er også to, der snakker sammen. Se, et klassisk erotisk dans move, det vil være for eksempel sådan her, hvor du går ned, og så strutter du enden tilbage, åbner brystet op, og så stille og roligt lader du den bevægelse flyde rundt i kroppen. Så vil du køre rundt stille og roligt sådan her. Se, det du ser ske her, det er, at du ser mit hjerte åbnes her, og så skyder jeg enden ud, og giver min krop lov til at tage plads. Og noget af det, der kan være allersværest for mennesker og kvinder især, det er faktisk at åbne hjertet, og give sig selv lov til at fylde, at tage plads. For mange kvinder, de er faktisk sådan her, og det har vi ikke brug for. Vi har brug for kvinder, der er stærke, og som åbner, og som tør tage deres plads i rummet. Fordi så inspirerer de andre til at gøre det samme. Og så ender de ikke som sådan nogle små sure nogen, hvor der kommer sådan noget der ud af hjørnerne på dem. Det, som er en lille smule ærgerligt, det er, at stripper og hvad der forbindes med det, bruger jo også de her bevægelser. Men hvis du nu forestiller dig et medie som radio, ikke? Det kan jo både bruges til at lave racistisk stof, det kan bruges til antisemitisme, radio kan bruges til rigtig, rigtig mange ubehagelige ting. Men det kan også bruges til gudstjenester og til alle mulige gode ting. Det vil sige, radio og tv og denne her form for dans, det er en udtryksform i sig selv. Og det er, hvad man putter ned i, det er intentionen bagved, som er vigtigt.